Det er fraværsprocenten. Det er tæt på 100% i hvert fald, at fraværet ligger. Ja. Så skal jeg sidde og læse op på det selv. Men det er jo det, der skal til, for jeg ligesom kan blive student til sommer, som er mit mål, ikke? Mit navn er William Bøving Vik. Det, jeg drømte om som barn, var, at jeg en dag ville være professionel fodboldspiller. Rolig start i skud her fra Bøving. Han har spillet helt fortrydende godt. Hvad synes du, hvordan kom han ud af det i dag? Fremragende. Slipper fantastisk fra det. Hvilke af de her forslag kan karakteres som konservative, og hvilke af dem er mere ekspansive? Det er helt klart noget specielt, at jeg stadig går i gymnasiet og har fodbolden, og det er der ikke mange, der når. Det er jeg selvfølgelig stolt over, og jeg ved, at det betyder meget for min familie. Ja, den er ekspansiv, ikke? Hvad hedder William? Den er indenunder ekspansiv. Det er fuldstændig rigtigt. Det er svært at følge med, når man bruger halvdelen af tiden på fodbold. Hej William! Hej! Fedt, vi kan mødes. Jeg har en Team Danmark-koordinator på skolen. Det er måske ikke det bedste lokale at sidde i. Som ligesom strukturerer og hjælper mig alt, hvad han kan med, hvordan fodbolden og skolen skal hænge sammen. Så William, hvad er dine ambitioner nu her, når du har travlt forår og så skal ugen på til sommer? At få så højt. Altså snit, ikke? Og klare det så godt i alle fagene som muligt. Altså lige nu, der ligger karaktererne sådan, ja, mellem 10 og 7, ikke? Ja. Og det er jo klart, at det er svært at få 12, når man ikke er på skolen. Det er rigtigt. Men hvis jeg kan få det, så vil det jo være perfekt. Det er jo svært, når du ikke er her. Du er jo ret meget fraværende. Mm. Jeg vil nok minde lidt om en 12-talsdreng, hvis der ikke var fodbold i mit liv, vil jeg sige. Ja, så der skal vi skal have fundet en eller anden løsning på det. Ja. Og det kan jo både være ekstra timer. Ja, det kunne det godt være. Altså det er jo klart en ting, der kan hjælpe med det, ikke? Ja. Der er jo ikke nogen, der er bekymret for, om du kommer til nej. At bestå. Nej. Nej, altså det ved vi alle sammen. Det skal du nok. Men det er sådan, om du indfrier det, du gerne vil. Præcis. Ja. Jeg vil sige, at jeg får en del special treatment på skolen. Og de synes også, det er mega sejt, at de har sådan en elev, det går så godt for. Jamen så også, der var en her i idrætsundervisningen i går, der havde en Boeing. Var det? Ja. Det er lidt surrealistisk, ja. Når man er bare en elev. Ja. Ikke bare, men man er en elev ligesom alle andre. Det skal nok gå rigtig godt. Yeah. Det er helt sikkert på. Ja. Ja. Hans hjælp for mig betyder sindssygt meget for mig. De vil hjælpe mig alt, hvad de kan, for at jeg også skal blive student til sommer.